Jeg har en Sony Ericsson Greenheart. En Sony Ericsson Telue. Det er en Nokia. LG. Nej, den er sikkert ikke produceret i Finland. Det må være et sted mellem Sverige og Japan. Kina måske? Måske Sverige eller sådan noget. Ikke en fjernstængelse. En pink, det er ikke sådan. Ja, en Samsung. Ja. Men jeg er ikke sikker på, at den er lavet i Sverige. Det er den sikkert i et sådan billigt land. Minerne i Bézi er nogle af de største og mest berygtede miner i den demokratiske republik Kongo. Tin, der bliver solgt til mobilproduktion, udvindes under kummerlige forhold med brug af børnearbejdere uden rettigheder og beskyttelse. Minerne styrter ofte sammen, mens børn og unge bliver levende begravet. Indtjeningen fra minerne er med til at finansiere en borgerkrig, der indtil nu har kostet mellem 3 og 6 millioner mennesker livet og drevet flere millioner på flugt. Er det noget, vi bliver gjort opmærksom på? Nej, jeg ved bare, hvilket mærke det er. Nej, det var jeg faktisk ikke klar over. Men jeg har en iPhone. Gør den også? Nej, det vidste jeg ikke noget. Nej. Nej, det vet jag inte. Alltså nu har det kommit såna här ekologiska mobiltelefoner. Frygteligt. Ja, det er frygteligt. Overhovedet ikke. Nej, det er ikke fedt. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det vidste jeg ikke, men det undrer mig mindre, end det måske burde. Til trods for, at selskaberne er blevet gjort opmærksom på de umenneskelige forhold i mineindustrien, og at alle mobilselskaberne har forpligtet sig til at tage et etisk og socialt ansvar for deres produktion, så kan blandt andet Danwatch konkludere, at ingen af mobilselskaberne har indført eller blot fremlagt en politik omkring metallerne i vores mobiltelefoner. Man kunne vel oplyse om det, ikke? Når man køber en telefon eventuelt. Det er synd for børnene. Jamen, jeg synes, man skulle mærke det og gøre mere opmærksom på det, så folk kunne få viden. Ja, for så vidt jeg ville kunne stole på mærkningen, tror jeg. Så jeg vil ikke støtte det der mine arbejde. Nej. Frank Poulsen prøver med Blood in the Mobile at få Nokia i tale, da de er de største på markedet. Vi ved endnu ikke, hvordan Nokia vælger at forholde sig til deres ansvar, men du kan hjælpe til med at få dem i den rigtige retning. We are all responsible, and you know that all this is going into you. We must feel revolted by this situation. We are human beings. Gå ind på bloodinthemobile.org og se hvordan.